Vandbåndet kan hjælpe med for eksempel heste, der går uens, at de får mere bevægelsesfrihed og bliver hjulpet til at gå lidt mere ens, fordi de skal løfte benene op over vandet, eller løfte igennem vandet, men som regel så hjælper det til, at de går lidt mere ens. Heste, som er sunde og raske, de kommer, så er det jo styrketræning, så er det jo et fitnesscenter for heste, hvor det er, at de kan få styrket overlinjen og muskulaturen og forbedre livudretningen og bevægelsesfriheden. Når vi får en hest ind i genoptræning, så enten så er der blevet lagt et program for deres dyrlæge, eller så har vi et samarbejde med nogle dyrlæger, hvor der er vi spørger til råds, hvordan at, vi kan gribe det an. Og det der er med vandbåndet, det er, at man kan genoptræne dem uden at belaste dem, så man styrker dem uden at belaste. Forbedrer konditionen, muskelopbygning, giver også bedre balance og konditionstræning stille og roligt, så de kommer i gang.